We'll be very gentle with her. Okay. Have fun. Thank you. Nu er vi så taget 61 år tilbage i tiden til 1952, hvor vi fik denne her at se, hvis man altså levede dengang. Vi er ude i en elgammel Bubble Cabrio. Vi sidder lidt tæt, vi har et stort rat, og vi har ikke ret meget udstyr. Men du skulle ikke snydes for en lille tur gennem et par halvøde gader i det sydfranske. Den allerførste Beetle Cabriolet, den kom til verden i 1949, og siden da er der sket en hel del. I 2003, der kom den nye Beetle Cabriolet, og nu er vi så i 2013, hvor sommeren den kan køres i møde i den bil, vi sidder i nu. Der kommer en lang række forskellige modeller. Der kommer blandt andet tre, som hylder hver sit årti, henholdsvis 50'erne, 60'erne og 70'erne. I Danmark der må vi dog nøjes med en enkel model, og det bliver en 1,2 liters motor. Til gengæld så kan vi se frem til, at den er i en Danish edition. Det lyder næsten som en dansk topplade, det er det ikke. Det betyder, at vi får lidt mere udstyr, end den normalt ville komme med. Hvad der er værd at fremhæve i denne her nye Beetle, det er, at taget det kan slås ned. Det tager 9,5 sekund, og det kan du gøre i en hastighed på helt op til 50 km i timen. Derudover så er bilen blevet lidt mere sporty at se på udefra. Den er blevet lavere og lidt bredere. Og så har vi selvfølgelig stadigvæk noget DNA, der går tilbage til de gode gamle dage. Den nye Beetle Cabrio er faktisk den model hos Folkevogn, der kan personliggøres på flest mulige måder. Der findes et hav af forskellige interiørvalg, som tæller lige fra interiørdele, men også sædepakker, stofpakker, alufælgepakker. Ja, ses noget som heroppe, der har vi noget forskellige barmåler og tidstagningsinstrumenter. Det er meget fancy, og det understreger sådan set, at vi har med en rigtig livsstilsbil at gøre. Man vil godt sende et signal, når man kører Beetle Cabriolet. Og hvis man ikke bare er tilfreds med det gængse signal, så kan man altså gå ind og tilpasse på et hav af forskellige måder. Summa summarum, den kommer kun til Danmark i én udgave, med en 1,2 liters TSI-motor. Du kan bestille den fra nu. Du kan se den fra begyndelsen af april. Prisen den kommer til at ligge under 400.000, og det loves faktisk, at det bliver anseligt under 400.000.